Ladies and gentlemen, we are now ready for the last of the men's quarterfinals here at the Denmark Open 2023. First, I'll introduce to the stage a Danish international, which means he is from Denmark, the flying star, Benjamin Drue Riis. And his opponent, he is the current Romanian Classic champion. He is from Scotland, Stony Gary Stone! Velkommen tilbage her til streamet ved Søgaard Denmark Open 2023, og ikke mindst velkommen til 24-årige Benjamin Drue Riis på scenen i billedet her i den grønne darttrøje. Daniel, vi har siddet og talt lidt om det her med forventninger. Nu har vi endnu en gang en ung scenedebutant, i hvert fald i Denmark Open regi her på scenen, 24-årige Benjamin Drue Riis, og hvad kan vi forvente ham? Måske isoleret set, men også i relation til det, vi så fra Jeppe Stolpe tidligere. Jamen, jeg synes, det er selvfølgelig et oplagt og super godt spørgsmål. Jeg synes jo, modsat Jeppe Stolt, så har vi noget historik, vi kan trække på i forhold til Benjamin. Vi har set ham to gange på scenen ved Nordic Darts Masters i Forum i København. Og desværre så har historikken været, at Benjamin, til trods for, at han hver gang er kommet ned fra scenen i godt humør og med ydmyghed og... Jamen, så har det ikke desto mindre været karakteristisk for hans niveau på scenen, at det har desværre været under det, vi har været vant til at se ved guldkampene. Så jeg håber, at Benjamin han får knækket koden i den her kvartfinale, for så har han niveauet til at byde en Gary Stone op til dans. Det, der så kan tale for, at du netop siger, at han kommer ned med humøret i behold, uagtet hvordan præstationen har været, det er jo netop, at han er en dybt seriøs ung mand, og jo dermed er der også en vis sandsynlighed for, at han faktisk tager ved lære fra gang til gang og bliver stærkere efterhånden. Og så får vi lige 180 her fra Gary Stone, den anden på scenen i aften. Ja, jeg er jo faktisk ikke vild med, at han går i triple 20 på sidste pilen, Gary Stone. Havde han fået en enkelt 20, så havde han ikke haft en check-out. Så matematisk set skulle han have været gået enten i en 18'er eller i bull. Men det er jo svært at have indvendinger, når han så rammer triple 20. Jeg ser, Benjamin Drue Riis bør nok få i hvert fald en score med over de 100, hvis han skal gøre sig forhåbning om at holde sit udlæg her. Ja. Ja, trods alt okay, udligner den her til 74. Ulempen er, at det er Gary Stone, der har første forsøg på de 74, 47 tilbage, så er det dobbelt 20 for en 1-0 føring. Nej, kom så Benjamin, hvorfor ikke? Ja, det vil være en fantastisk mulighed for at få nerverne i bero. Så ja, dobbelt 16, dobbelt 8 for en 1-0 føring. Det er faktisk et godt forsøg. Men ikke desto mindre, så er det Gary Stone, der har muligheden her for at bryde udlægget. Skal ned i dobbelt 10.
Nej. Så, Benjamin, dobbelt 8. Ja, så bare få klaphatten på og håbe på lidt dansk succes. Endnu en mulighed her i dobbelt 8. Han skal udnytte den, Jesper. Ja, den er der. Så er vi i gang. Holder sit udlæg. Vi kan kalde det en nervøs start, vi kan kalde det mange ting, men det er i virkeligheden underordnet, for det vigtige er lige præcis, at han kommer med i opgøret fra starten af, og måske får skabt lidt tvivl ved Gary Stone. Jamen altså, om og han så... Og ikke skabt noget selvtillid i sig selv, noget tro på tingene. Om han så havde vundet først ligget 30 der, Benjamin, så er det fuldstændig ligegyldigt. Det, der har en betydning, det er, hvad der står på scoretavlen, og det er altså lige nu 1-0 til den 24-årige dansker. Og det, der stod på scoretavlen lige før for ham, var altså 125, og dermed en god start på det andet leg. Og han er altså også en rutineret rev, Gary Stone, på WDF-scenen. For snart 10 år siden, der var han jo en fast del af det skotske WDF-landshold, men så holdt han en længere pause, inden han kom tilbage. For efterhånden en håndfuld år siden, hvilket han blandt andet markerede ved at vinde Swedish Classic i 2019. Lad os lige se her, Daniel. Ej, god mulighed for 1980, men han skal heller ikke klage over det 135. Ja, ellers så har han også vundet Romanian Classic i år. Gary Stone er altså, hvis man har fulgt med i online, eller ikke online turnering, men den turnering, der bliver streamet online på YouTube, Modus Super Series, så vil man genkende Gary Stone. Han er sindssygt god under det her format, bedst af 7 legs. Han har prøvet det så mange gange i det format. Uha, lad os se, dobbelt 20. Det var nyt, Daniel, var det ikke det? Ser man det ofte? Man ser det i hvert fald oftere og oftere. Det er jo det samme, som vi så tidligere i Pardart-finalen fra det hånd, der gik ind på de 100 og lavede 20, 20, 20, og i og for sig kan man sige, hvad er forskellen? To dobler, det er vel to dobler, uanset hvor de sidder på skiven. Men man kan sige, der er mere fornuftig flære i at holde sig op i dobbelt 20 og kaste to pile samme sted hen, når en dobbel man er vant til at kaste på. Dobbel 17 er jo ikke i udstenen, de dobler man kaster mest på. Til gengæld kaster Benjamin Duerøys i den grad på triple 20 og rammer den også to gange her og ligger ud med 140 i udlægget på tredje læg. Ja, så er det svært at ønske sig en bedre start som dansker på det her tredje læg. 26 til Gary Stone, og han fylder bare flere tripler på Benjamin. 100. Ja, det er rigtig flot af Benjamin, og han skal selvfølgelig også udnytte muligheden, når Gary Stone han laver et så dårligt udlæg, så skal han selvfølgelig straffes. Og det må man jo sige, at Benjamin han har fået gjort indtil nu. Og Benjamin, han er jo en af den her nye unge generation af danske profiler. Altså nu har vi tidligere set Jeppe Stolt, men ellers så er det jo også Simon Bak og Andreas Toft Jørgensen, vi særligt retter vores øjne imod i de her år. Foruden selvfølgelig den danske tourkart indehaver Vladimir Andersen, der dog lige er en tand ældre end den her nye generation af danske profiler. Sikker spil fra Benjamin Duerøys, spiller sig ned og efterlader 36 og kommer med sikkerhed til igen. Den her får en 13-dart til Benjamin Duerøys. Det er rigtig flot, det vi ser. Kom så. Og skal ikke tro på Daniel, at han kommer til igen. Det er altid farligt, når man siger det, men statistikken bør sige, at muligheden kommer igen til Benjamin Duerøys. Og det gør den. Men trods alt dobbelt 9, og alle, der har prøvet at spille dart, vil vide, at dobbelt 9... Den sidder der i første pil, Daniel. Det ved vi. Ja. Det er, det er rigtig flot. Det er rigtig flot. Fremragende Benjamin. Og jeg ved godt, at man siger selvfølgelig, at alle dobler, de har samme størrelse, og der bør i princippet ikke være nogen forskel på, om man kaster efter dobbelt 20, dobbelt 16 eller dobbelt 9. Men vi ved også godt, at den sidder i baghovedet. Laver jeg en 9'er, jamen så er det noget rod. Men rigtig flot af Benjamin, der så til gengæld ikke får en god start på det her læg.
Daniel Benjamin kommer jo med en lidt anden historik til den her kvartfinalplads ved Søgaard Denmark Open i forhold til Jeppe Stolt. Vi talte om Jeppe Stolt, der kom lidt ud af det blå. Begyndte at spille dart i en lidt sen alder, og er trådt ind på scenen her. Benjamin Durøys har jo været igennem det, man populært sagt kan kalde ungdomssystemet i Dansk Dart Union. Har jo været juniorspiller, ungdomslandsholdsspiller i alle årene stort set, og har så fortsat en positiv udvikling i det, han bliver seniorspiller, og spiller jo i de bedste seniorrækker, og har gjort det i mange år, og er egentlig bare blevet dygtig, og har bygget på internationalt også, så det er jo en anden måde at komme hertil, end det vi ser med Jeppe Stolt. Daniel, hvad er din vurdering? Er det en mere holdbar og langtidsholdbar måde, at man trods alt kommer med en mangeårig erfaring til det her niveau, eller man kan sige, hvem har det største potentiale? Ja, hvis man skal kigge på Benjamin og Jeppe Stolt, så er det selvfølgelig meget, meget svært at sige. Jeg synes nu kender vi Benjamin på en anden måde. Han er lige nu i sit livs form, og det er svært at sige, hvor loftet det er. Men det samme er jo tilfældet for Jeppe Stolt, som ligeledes befinder sig i en positiv formkurve. Og vi har heller ikke set hans topniveau endnu, så det er ikke fordi, at Benjamin over mange år har vist et rigtig, rigtig flot niveau, som så i virkeligheden bare er blevet stærkere og stærkere de seneste år. Så det ville være underligt, hvis han falder igennem om et år eller to, fordi vi har set over så lang tid, at han er langtidsholdbar. Lad os se, om han også er holdbar nok til de 54. Det ville altså være en fantastisk mulighed for at bringe sig foran 3-1. Men igen, så tror jeg altså, vi skal regne med, at han får muligheden igen. Ja, vi håber i hvert fald. Men ja, sandsynligheden er der bestemt, og det kan vi sige hermed, det gør han. Muligheden er altså på dobbelt 10 lige om lidt for Benjamin Durøys. Daniel, vi har snakket om, at de andre kampe er vundet med snit over de 90. Det er jo i princippet fuldstændig ligegyldigt for Benjamin her. Det handler om at få den her gode succes på scenen og spille sig videre i virkeligheden. Der mangler et par legs til det endnu. Det første kan han tage her med dobbelt 5. Har en pil mere. Den bliver ikke ved med at gå. Han går nok dobbelt 19 her. Ja, det gør han. Så er det dobbelt 20. Det er altså anden gang, han laver den der nede i bunden. På lidt atypiske dobler. Det er respekt for det, kan vi stå. Lad os håbe, der er respekt til Benjamin Durøys, når han lige om lidt forhåbentlig bringer sig foran 3-1. Muligheden her på dobbelt 2. Ej. Og Daniel, som vi også sige, han har trods alt erfaring, han har et højt niveau, han har stået på scenerne før. Man skal også tage chancer som den der, hvis man fortjent skal spille sig videre. Men ikke desto mindre, så kommer den altså igen. Chancen til Benjamin Durøys, og lad os så få den lukket, Benjamin. Dobbelt lidt. Ej. Gary Stone mangler 5. Så er det dobbelt 2. Ja, den er der. Og det er sådan lidt, vi kan sige, til hvem der vinder den, så er det bare til dem, hvor vi skal videre. Heldigvis for Benjamin Durøys havde han en føring i baghånden, og er derfor stadigvæk fuldstændig med i opgøret. Har udlægget her i 5. læg, og det spændende, Daniel, det er vel, hvem får smidt det her læg bag sig og kommer tilbage på vanligt niveau hurtigst. Lidt forsigtig start umiddelbart af begge spillere her. Ja, altså det som Benjamin han jo også skal have i baghovedet, det er, at han kan jo tydeligvis se, at selvom Gary Stone på papiret var favoritten før det her opgør, jamen så har Gary Stone langt fra heller kommet godt ind til kampen. Han har vist sig usikker gennem hele kampen indtil videre, og derfor der skal Benjamin selvfølgelig også kunne stoppe op. Og med god selvtillid fortælle sig selv, at jamen, hvis bare jeg går ind og udnytter mine muligheder, jamen, så er der bestemt også en chance for, at jeg kan komme sejrigt ud af den her kvartfinale. Og hvor er det vigtigt, at den her får 2 tripler med. Det har været en nervøs start på det her 5. læg, det første læg efter en lidt dødvande i 4. læg. Hvor er det vigtigt, at Benjamin er den første, der byder ind med triplerne og får et rygstød og et boost. Ja, hvor er det vigtigt. Rigtig god sidste.
han bliver presset, Benjamin. En triple vil gøre en verden til forskel her. Og det samme, det tænker Gary Stone selvfølgelig. Spørgsmålet er, om han får straffet sin danske modstander. Det gør han overhovedet ikke. Altså, man kan sige meget, Jesper, men Gary Stone, han har ikke været overbevisende. Ej, han er en skygge af sig selv og sin tidligere niveau og sin seedning. 11. seedet, godt nok ikke normalt seedet til kvartfinalen her. Har brugt sin seedning undervejs, men ikke desto mindre, så kommer til sted igen, Benjamin. Ej, det der, det er simpelthen... En ting, det er at gøre det med to pile i hånden, men at gøre det på sidste pilen. Ja, så efterlade 76, det er jo ikke optimalt at gå i dom 19. Ja, vi må da så være at sige, det er nok det, man kan kalde en tvivlsom præstation, vi har set de seneste legs fra de to spillere. Der er jo stående for den hentet i 21. Dart. Lidt alternativ vej dertil. Nu har han selv udlægget, og jeg tror, hvis det ikke lykkes for Benjamin det her, så vil han ærge sig. For der har bestemt været mulighed undervejs, men lad os håbe med alt, hvad vi har, at Benjamin hiver et eller andet op af posen her. Ja, og som tilskuer og som sympatisør af Benjamin, så er man jo nødt til at forholde sig til, at Gary Stone også har misset rigtig mange dobbeltpile i kampen indtil videre. Der er ikke noget, der er givet, selvom det lige nu er Gary Stone, der har sat sig solidt i førersædet. Der er intet, der er afgjort. Nej, og det øjeblik, Benjamin kunne forhåbentlig gå ind og vinde det her 6. leg, så er det jo fuldstændig lige igen. Men nu, men ulempen er, at Gary er kommet bedst fra start i det her leg, og at han har udlægget. Men nu der begynder det altså også at presse på. Benjamin, han skal simpelthen have en triple med her. Startede ellers så godt fra Benjamin, der var foran både 1-0 og 2-1 i opgøret, men er gået lidt i stå siden da. Ikke bare, at han har tabt de to sidste læg, men spillet har det helt værd. Og lad os se her, Benjamin. Ja, det er vigtigt at få den selvtillid banket ind, hvis der skulle blive en chance, hvor Gary Stone ikke lever op til sin føring. Men lad os ikke glemme, Jesper, altså selv hvis det skulle ende med et dansk nederlag her, så Benjamin Brorøjs, han har virkelig leveret et flot resultat. En kvartfinale ved Denmark Open, det er et stort resultat, og har præsteret et højt niveau gennem hele dagen. Det har været en rigtig god turnering for Benjamin Brorøjs. Så er det dobbelt 12 for kampen. Benjamin får chancen på 121. Kom så, Benjamin. Triple 17. Og Daniel, så kan det være slut med Denmark Open 2023 for Benjamin Drue-Røjs, men lad os håbe, at han... Ja, det er det. I så fald tager det med i posen som erfaring. Og står stærkere næste gang, vi ser ham. Muligheden er der selvfølgelig igen i morgen. Det blev desværre til exit for 24-årige danske Benjamin Drue-Røjs, men vild præstation alene ved at komme til, det må ikke overskygge en måske skuffelse over niveauet på scenen. I virkeligheden for dem begge to, men fremragende resultat at få med i bogen for Benjamin Drue-Røjs, og lad os håbe, at han kun bruger det til at blive stærkere og stærkere. Daniel, det var den sidste af kvartfinalerne, vi kan glæde os over. Der til den første semifinale er dansk islet fortsat i forhold til Jeppe Stolt. Lige om lidt går vi over i damernes række, hvor vi skal se damernes semifinaler her på scenen. Vi er tilbage om et kort øjeblik, så bliver endelig hængende.